Velkommen til podcasten Fremtiden Forfra, hvor vi har de feminine briller på og analyserer, hvordan teknologien påvirker os mennesker, naturen og ikke mindst demokratiet. Podcasten er normalt lavet af Lykke Møller Christensen og Pernille Tranberg. Vi er begge to journalister og har arbejdet med privacy og konsekvenserne af tech og dataetik igennem rigtig, rigtig mange år. I dag er Lykke Møller Christensen ikke med, og det er kun mig, Pernille Tranberg. Og jeg skal tale med en meget spændende kvinde i dag om noget af alt det, mennesket kan, som maskinen ikke kan. Jeg har besøg af Gry Hasselbalch, som har en Ph.D. i dataetik, som er medstifter af Tænke-Handle-tanken Data Ethics, hvor jeg også er medstifter. Og så sad hun i en del år i EU's High Level Expert Group omkring AI. Og det er den gruppe, der har lagt hele fundamentet for EU's AI-lovgivning. Gry, din seneste bog, Human Power, er udkommet her for ganske nylig i april. Og her taler du om 7 forskellige karakteristika, som er menneskets og kun menneskets. Prøv at nævne de 7 karakteristika. Ja, tak Pernille. Jamen det er jo kreativitet, og det er følelser, og det er liv, og det er intuition, og det er kærlighed, og det er oprør, og så er det vores visdom. Spændende. Det er jo alt sammen noget, vi sætter meget, meget højt. Og lad os starte med at zoome lidt ind på intuitionen. Det man også kunne kalde en mavefornemmelse. Eller ens indre stemme måske. Og i bogen trækker du os hele tiden tilbage til forskellige tænkere igennem tiden og sætter tingene i perspektiv. Det er det, der er så spændende ved at læse den, for at få det historiske perspektiv med. Men du citerer meget en, som hedder Daniel Kahneman, som for eksempel mener, at intuition er information, altså simpelthen information, som er processeret meget hurtigt op i vores hjerner, og at menneskelige bedømmelser dermed faktisk er mindre værd og dårligere end de algoritmiske. Fortæl mig lige lidt om ham. Jamen, Kahneman, han har blandt andet vundet en Nobelpris faktisk, så han bliver jo set som en meget, meget dygtig mand, som man ser meget op til internationalt. Nu lever han så ikke længere. Og han kigger jo på, han taler om, at vi har sådan 2 forskellige systemer, som vi mennesker benytter os af. System 1 og system 2, for 2 forskellige måder at tænke på. Og den der system 1, det er jo den der, som han siger, den intuitive tilgang. Det er den, hvor vi processer informationer rigtig hurtigt. For eksempel, hvis vi kører en bil, og der løber en kat over vejen, jamen, så skal man tænke rigtig hurtigt. Og så tager man nogle hurtigt, og man processer al den information, man får ind i hovedet rigtig hurtigt, og tager en beslutning, ikke? Som gør, at man enten kører katten ned, eller ikke kører den ned. Ikke? Og det andet er så det, som han kalder det der system 2, det er der, hvor man tænker langsomt og rationelt og logisk osv. Og så er det jo klart, hvis man ser, altså, og det er jo fordi man processer, og man har længere tid til at processe noget informationer, og det er også sådan noget, som man siger, eksperter på et område har, fordi de har brugt lang tid til at oparbejde den der viden, som de så kan processe og behandle og sådan noget. Og hans idé er jo så, fordi at han netop ser lidt hjernen som sådan et informationsbehandlingssystem, jamen så er det jo helt klart meget bedre, når man kan behandle data og information langsomt. Altså det vil sige, den der meget hurtige behandlingsproces af data, vores intuition, den er i virkeligheden sådan lidt fejlberamt, fordi i virkeligheden så skulle vi jo helst bruge længere tid og være mere logisk tænkende. Så hans idé er jo lidt, at algoritmer er jo super gode, fordi de kan jo gøre det der, at de kan tænke langsomt meget hurtigt. Altså hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Og så derfor ville det jo være smart, hvis man kunne erstatte alle de her meget langsomt tænkende mennesker og intuitive processer med en algoritme. Det er sådan meget, sådan meget generelt sat op, ikke? Ja, men, meget scary, vil jeg sige. Altså, det er jo, så fjerner man jo meget væsentligt af menneskeligheden, ikke? Det gør man netop. Jeg kommer til at tænke sådan meget på blå og rød. Altså blå, den der sådan bankmanden og røden, og den røde, altså det er den der følelsesramte kvinde, og man har meget tit sådan set lidt ned på, du skal ikke bruge dine følelser her. Væk med følelserne. Vær nu rationel, ikke? Er det egentlig også lidt det, han siger, at intuition er lidt for meget følelser? Ja, men det er jo, eller i det hele taget er det jo bare
en fejl i vores biologi er det, at vi ikke kan behandle data så hurtigt. Så det er lidt det, han siger. Så man kan godt, altså ikke kun ham, men der er jo mange gange, hvor man ligesom har kritiseret den der intuitive tilgang, og blandt andet, jeg bruger en filosof i min bog, der hedder Henry Bergson, og der er en meget sjov, han var jo et kæmpestort hit, når han holdt præsentationer der tilbage i starten af det 20. århundrede. Der var han jo kæmpestort hit, fordi han blandt andet snakkede om, at han kritiserede lidt den der mekanistiske tilgang, den rationelle, den logiske tilgang. Ikke fordi han sagde jo, at jo, altså det er jo godt, og man kan godt bruge den der rationelle tilgang, men vi har også en anden tilgang, som er lige så god som mennesker, som er den intuitive tilgang. Menneskets intuition, som gør os i stand til at netop sætte os i den situation, vi er i, og opleve ting, det hele ting, ikke skære dem i stykker, ligesom man gør med logiske processer og sådan noget. Og det jeg vil sige, nu kommer jeg tilbage til det feminine, det er, at dengang, der var der rigtig, rigtig mange kvinder og kvindebevægelser, der tog med til hans forelæsninger, som var enormt populære. Og han blev kritiseret sådan af de der sådan lidt rationelle mandlige videnskabsmænd, som at hans filosofier var lidt sådan nogle kvindefilosofier. Og det er jo meget sjovt. Det er faktisk noget, jeg har læst mig frem til nu for nyligt. Det er ikke noget, som jeg har altid været meget fascineret af hans teorier, fordi de var jo de har været fundamentet også sådan noget som vores menneskerettighedsdeklaration. Dem, der har skrevet dem, John Humphrey, som var den, der skrev udkastet til den, kanadieren. Han var dybt inspireret af Henry Bergsons tilgang, som han talte jo om sådan noget menneskelig moral over for sådan social moral, som er også lidt det samme, ikke? Som jo handler om en helt anden tilgang til, hvordan vi forstår etik og moral i samfundet, ikke? Det er jo sindssygt interessant. Jeg har faktisk ikke tænkt så meget på kunstig intelligens på den måde, at det faktisk fjerner ret mange feminine sider og fremmer de der faktisk meget mere maskuline sider, ikke? Fordi det er rationelt og logisk og ikke intuitivt og ikke følelsesbetonet. Så på den måde er det måske også der, hvor at jeg oplever faktisk mange kvinder, eller i hvert fald mange, også mænd, men meget sådan feminine sider, altså være lidt mere tilbageholdende over for kunstig intelligens, og ikke lige så jublende lykkelig over, hvad det er, der sker lige for tiden i vores samfund. Men jeg kunne godt tænke mig, at du lige ser lidt på, altså fordi det bliver jo en kamp mellem kunstig intelligens, det vil sige data, hvad siger data, og så din intuition. Og hvis vi gik ind i en skole, for eksempel, og du er skolelærer eller en læge, og du står over for et valg, hvor data siger en ting, det her barn har brug for din hjælp, siger data, eller den her patient har brug for hjælp, men din erfaring, din intuition, din erfaring gennem mange år siger, at det er noget andet, end data siger. Hvem vil vinde den kamp i sidste ende? Jamen desværre er det jo sjovt, du snakker lidt om det der, hvad er det for nogle kræfter, og hvad er det for nogle værdier, der dominerer, og der bliver prioriteret i samfundet, ikke? Og så snakker du så om maskulin og feminin, der tænker, så skal man tænke måske ikke sådan mellem mand og kvinde, men mere netop som nogle værdier, og hvis man nu giver dem farver og sådan noget, det er en rigtig god måde at gøre det på, ikke? Og der tænker jeg, i sådan en situation, der hvor vi er på vej hen nu, der er vi jo, hvor vi ligesom prioriterer, og det har vi været igennem hele historien. Flere gange har der været den der kamp, hvor det rationelle og mekanistiske perspektiv, det hvor man prioriterer det der netop, kan man sige, sådan, nu skal vi løse nogle problemer på en logisk måde, ikke? Og det er ligesom lidt mere validt, det videnskabelige, som man kalder det, og det er mere videnskabeligt end det intuitive og den der menneskelige tilgang. Og det har vi haft gennem hele historien. Lige nu vil jeg så sige, når vi så snakker om kunstig intelligens, jamen der er de der, altså når man kigger også på værdierne i teknologiudviklingen, værdierne som politikerne putter i det, jamen så er det de der rationelle, logiske, der er ikke plads til det der menneskelige føle noget, som man jo sådan påstår er mere biased end for eksempel en algoritme, og det er jo ikke altid tilfældet. Har du så en idé om, hvordan vi kan bevare
altså vores mavefornemmelse? Hvordan kan vi bevare det her i vores samfund, som en del af vores samfund, i alle de her situationer, vi befinder os i, som er meget menneskelige? Hvordan bevarer vi det i en verden fyldt med algoritmer, kunstig intelligens og data? Vi skal jo først og fremmest lade være med at nedgøre det, og synes, det er noget, der ikke er lige meget værd. Bergson, som er min yndlingsfilosof, er jo så god, fordi han siger, jamen der er plads til begge systemer. Ikke? Der er ikke en, fordi han siger, jamen vi kan sagtens bruge den rationelle, logiske tilgang. Det kan man bruge til nogle ting, men så den intuitive, den der dynamiske tilgang, hvor man netop også siger, man placerer sig midt i, han taler om sådan en moving reality, det synes jeg er så fint, det der udtryk, ikke? At tingene bevæger sig, og det gør de jo, altså ændrer sig, og der skal man bruge intuitionen, eller den der mavefornemmelse, ikke? Einstein, han for eksempel også fremhævede intuition, og det tænker man, det er jo sådan meget rationelle videnskabsmænd, og når man kigger tilbage på noget af det, han skrev omkring den videnskabelige tilgang, hans videnskabelige tilgang, jamen, så fremhævede han jo for eksempel, at hans intuition og hans kreative intuition, det er jo det, der har gjort ham stærk som videnskabsmand, for det gjorde ham i stand til at se ud over det, som allerede var blevet skabt, og se noget nyt der, hvor man ellers ikke ville se det. Netop at se ud over det, han havde lært allerede. Og han er jo sådan en, der skabte relativitetsteorien, som jo omfordrede hele vores billede af, hvordan tingene hænger sammen. Ikke? Så, spændende. Du skriver et sted i din bog, at Cinema Paradiso, den italienske film, fejrer menneskelig magt. Jeg synes, vi skal lige høre et lille klip derfra. Ja, det er jo helt fantastisk. Der fik vi lige 30 sekunder af Cinema Paradiso. Gry, forklar mig lige, hvad er det? Hvordan fejrer den her film den menneskelige magt? Jamen, det gør det på mange måder. Hele temaet er jo Tornatore, der har lavet den, ikke? Altså, han er jo en rigtig humanist. Han beskriver, den foregår jo sådan et par år efter 2. verdenskrig, og det der forhold, nu kan jeg jo ikke forklare, hvad hele filmen handler om, men hvis man ikke har set den, så skal man se den. Det er et must. Det er en af mine yndlingsfilm. Og den handler om det her forhold, der bliver skabt af den her filmoperatør, en ældre herre og en lille dreng, der hedder Toto. Og den ældre herre, han overtager jo nærmest hans Totos fars plads, fordi Toto, han er jo mistet sin far under 2. verdenskrig. Og det, der er så fantastisk ved den her film, det er, at vi står midt i den der forfærdelige situation, hvor mennesker altså har mistet deres elskede, og en lille dreng uden sin far, og der er fattigdom, og der er krig, men så samtidig, og det er jo, kan man sige, det er jo også menneskelig magt, den der brutalitet, men så samtidig så beskriver han det her lille landsby-niveau, hvor der udvikler de her helt fantastisk, den der kærlighed til filmen, altså vi ser jo alle de der filmklip gennem historien, kys, som bliver skåret fra af den der præst, der sidder og siger, ikke længere, vi må ikke have de her, vi vil ikke kigge på de der kys i filmene, fordi det var på det tidspunkt, og alle de der ting. Og så, når vi så har snakket om det der med intuition, så det, jeg bruger det jo i min bog, et eksempel, fordi på et tidspunkt, så mister Alfredo, som filmoperatøren hedder, han mister synet, og så oplærer han jo alligevel Toto til at køre filmene. Og selvom han har mistet synet, så er der så mange gange, hvor den her filminstruktør, han får vist, hvordan Alfredo, han alligevel har den her fantastiske intuition. For eksempel på et tidspunkt, så kan han fornemme, når filmlærredet er sløret, også selvom han ikke kan se det. Og så er der den her dejlige situation, hvor Toto, han er begyndt at lave filmen selv. Han er blevet en teenager, og han har filmet en ung pige, han er forelsket i. Og han sidder og viser den til Alfredo, og Alfredo, han kan jo ikke se noget, men alligevel så udbryder han med det samme. Det er en kvinde, siger han så, ikke? Og det er jo det der tegn på, at han har den der helt overnaturlige intuition, som alligevel, nu er det også forkert at kalde den for overnaturlig, fordi det er jo noget fuldstændig andet end at proces. Man kan sige, måske kan han lugte sveden, hvis man nu tog det der Kahneman
argument, så kan man sige, kunne han lugte sveden, som man får på piblerne frem på huden på den der dreng, fordi han er forelsket i den her pige eller sådan noget? Eller er det, fordi han har det der lange, oparbejdede kærlighedsforhold til drengen, som han holder så meget i? Han kan fornemme, hvordan han har det. Han har været igennem hans tidsrutine. Eller når filmen den bliver sløret, jamen er det, fordi han måske kan høre den der landsby, han kender deres mumlen ude i salen og sådan nogle ting. Det er alle mulige komplekse indtryk og ting, der bliver sat sammen til den her intuition. Det er super spændende og et godt eksempel på, hvad det vil være, hvad det vil sige at være menneske. Og hvis vi bliver i kunsten, så er der også rigtig mange kunstnere, skriver du også, at de tænker simpelthen ikke, når de skaber, de bruger deres intuition. Altså, at de ikke er influeret af andre, de går ind i et eller andet mode, det er næsten ligesom at meditere, de fleste af os har prøvet det. Er det også intuition, eller er det bare det at være mennesker, og gå ind i sådan en flow på en eller anden måde? Flow, det er jo også faktisk blevet... du kan ikke udtale hans navn. det er en psykolog, der taler om udtrykket flow, så jeg vil lade være med at gå ud og udtale hans navn. Men det er jo noget, der virkelig er blevet beskrevet netop som noget, som vi alle sammen kan gå ind i og bruge, men en slags oplevelse, som man netop, som siger, især kunstnere og musikere, hvor de pludselig kommer til, og vi kan sikkert også os, der har skrevet bøger og sådan nogle ting, lige pludselig går man ind i det der, hvor tingene bare flyder. Altså nogle af de der kunstnere og musikere, jeg snakkede med, især en musiker, jeg snakkede med, hun siger, der kommer et eller andet tidspunkt, hvor alting bare falder sammen, og hvor hun ikke føler sig, hun er ikke bange for at springe ud. Det er jo også noget med det der, man kan være lidt bange for at lave noget, som ikke er ligesom de sociale regler siger, eller ligesom vi har lært tingene før. Men der kommer sådan et tidspunkt, hvor, og det forklarede hun, hvor hun smider alting væk, og hvor hun bare sætter sig i øjeblikket, og så kommer det, alting kommer sammen, og alting, hun placerer sig i øjeblikket, og det flyder sammen, og hun kan sidde non-stop, for eksempel, glemme at spise, og det kender vi alle sammen, der sidder sådan en kreativ proces, glemme at spise, og glemme at rejse sig op, og man får det i ryggen, fordi man bare sidder, og man har fået det hele til sammen. Ja. Og det er sådan en meget menneskelig oplevelse, som er meget karakteristisk for de meget kreative mennesker, for eksempel. Du skriver også, at ifølge buddhismen, så hænger, altså mennesket har et rationelt niveau og et intuitivt niveau, som maskinen så ikke har, og det er gennem meditationen, at man får viden, og at i buddhismen, så hænger det sammen og skaber tilgivelse og menneskelighed. Altså tilgivelse, det er jo helt vildt interessant, ikke? Hvis vi begynder at fjerne mere og mere af det, fordi det hele bliver til maskiner og kunstig intelligens. Jeg vil godt slutte af med at tage fat i... at du sammenligner 2 tv-detektiver, altså Sherlock Holmes og Guido Brunetti, som på hver sin måde opklarer mord og mysterier. Ja. Kan du lige ridse dem op? Ja, Sherlock Holmes kender vi jo alle sammen, ikke? Han er den her logiske mand, der går ud, og så går han ind i et rum, og så kigger han rundt omkring, og så finder han nogle spor, og så sender han dem sammen, og så får han løst mysteriet. Han er så også kendt som den her meget kølige mand, som har meget svært ved at relatere til andre mennesker, og normalt, når han vælger, hvem han vil hjælpe, så er det på baggrund af, hvad der er mest interessant at løse af mysterier. Guido Brunetti, han er denne her venetianske, italienske detektiv, som når han går til sin, han er politikommissær, ikke? Så han selvfølgelig, han tager de opgaver, han skal løse, men når han går til dem, så går han ind i et rum, og når for eksempel han skal stille spørgsmål til at finde ud af, hvad der er foregået, så som han selv siger, jamen så handler det om mange gange at forstå, hvad er historien bag de mennesker, der var involveret, og mange gange er han så også mere interesseret i simpelthen de sociale og de etiske og de humanistiske perspektiver i det, han gør. Så de har 2 meget forskellige måder. I kan jo godt se, der er sådan lidt en metafor på forskellige tilgange til, hvordan vi løser verdens mysterier eller de problemer, vi har i hverdagen. Der er en, der er meget logisk og går efter det, der har hans interesse, og så er der den anden, der har sådan et mere altomfavnende tilgang, som netop også ser noget mere, når de går ind og har med andre mennesker at gøre. Så ser de mennesket i situationen, og det er den måde, og det siger han direkte i nogle af sine bøger, det er den måde, han finder ud af, det er altid der nøglen ligger til hans mysterie, det er i de mennesker, der er i det. Måske vil de 2 blive endnu bedre, hvis de arbejder sammen. Det var faktisk det, som jeg også netop har tænkt netop mange gange. Og det er jo netop det, der er hele pointen. Og hvis man så igen går til Bergson ville jo 100% sige, jamen de 2, der er ikke en, der er bedre end den anden. Nej. De kan bruges til forskellige ting, og netop ville de nok være meget bedre, hvis de arbejdede sammen. Ja, det er netop derfor, at man i EU's regler om kunstig intelligens hele tiden har
mennesket, human in the loop, ikke? Altså, der er ingenting, der skal køre fuldstændig 100% autonomt. Nej, det var det første princip. Ja. Og det var det første princip i vores high-level-gruppens etiske retningslinjer. Det var human agency. Human agency. Så lad os slutte på den note, og jeg vil gerne sige tusind tak. Jeg håber, I får lyst til at købe bogen Human Power, 7 Traits for the Politics of the AI Machine Age. Den er kun på engelsk. Vi har skrevet lidt om det også på Data Ethics, og i show notes vil vi linke til både bogen og til nogle af de artikler, Gry har skrevet om det her. Så tak for denne gang, og lyt med og følg med på Lykke Møller Christensen og Pernille Tranbergs LinkedIn-profiler, så vil du få at vide, hvornår vi kommer med en ny podcast. Tak.